Vi er bedst. Vi kommer fra Aarhus, og vi skal ud af Europa og verden med vores hårdt slående dødsmetal. Det er vores første udenlandske længerevarende tur. Det er Belgien, Holland, hele UK, og så et par tyske koncerter, vi skal spille. Hvis vi kunne leve af at spille, bare i Based, ville det jo betyde alting. Familie er det vigtigste. Det, der altid gør det kompliceret, det er, at Based også er familie. Hvis man bare tager afsted på turné, og føler, at man efterlader en synkende skude derhjemme, hvor der ikke er opbakning, så tror jeg heller ikke, at det bliver fedt at vende hjem igen. Tag lige en ordentlig farvel. Pas lige på den birte, ikke? I will. Det kan godt være svært at balancere sit liv som turnerende musiker, fordi man er meget væk, og der er et stort savn til de ting, man også går glip af derhjemme. Men der er også bare nogle vanvittigt store oplevelser derude, som man heller ikke kan være foruden. Vi var klar over, da vi startede bandet, at det betyder, at hvis du spiller en niche-genre, som metal er, og især dødsmetal, så kan du ikke bare få radioplay eller airplay i radioen og få penge på den måde. Så er man nødt til at komme ud og turnere og ud og spille en masse koncerter. Vi skal til at sige farvel. Vi kører her lige om lidt. Jeg elsker dig. Så er du i bussen. Hej, hej. Hej, hej. Hej, hej. Hvor fanden i helvede. Vi skal bo i en lille bitte bus. Det er lidt intenst, fordi at vi kommer hele tiden til at være sammen. Der er ikke meget privatliv. Det der med at være på tur, man kommer ud, så ser man bare verden på en anden måde. Og det koster selvfølgelig penge at have en bus afsted. Så et mål for sådan en tur her, det ville være fedt, hvis den bare går i nul. Yes! Yeah! Yeah! Nej. Oh, hej. Åh, hvor kæft, hun er sød. Er det Alberte? Hej, Alberte. Hej. Jeg tror altså, hun reagerer altså på din stemme. Kæft, hun er sød. Lige her 2 uger før, at vi skal på tur, så bliver jeg far til en lille pige. Men det er bare lige pludselig alle måde timer, man bruger. Prøv at kigge på en fede her, så nyt. Hej, Marius. Det her banankage. Onkel Lasse, han skal have fadøl. Vi Lasse har drukket 6 dage streg, så nu kommer alle tømmer med det på en gang. Hold nu op, jeg skal være far og alt muligt. Jeg skal jo til jordmor sammen med Mathilde dagen efter, vi kommer i tirsdag der. Vi skal være forældre om 10 uger. Det er jo klart, det er jo ikke det nemmeste i verden, man kan gøre. At gøre det, som vi gør lige nu. Med at både skal have et barn og flytte i et stort hus, som skal renoveres. Og så at I drøner derudad med musik. Det er jo en ny dag, Mutti. Hvor fanden, hva'? Tag nu den bajer, og så hold din kæft. Jeg tror, sådan, ligesom det sammenhold, der er i Based, gør sådan en tur liv tåleligt. Fuck. Hvor må det være kedeligt, hvis man ikke sådan, hvis man bare lige sådan har det fint nok sammen. Men vi har det jo pisse sjovt. Så glemmer man lynhurtigt den der dag, og hvordan det har været. Det kunne ikke passe, dengang vi tog afsted. Men det kan hun sgu passe nu. Det er sgu lidt hårdt at være væk fra et lille baby, når det lige er blevet født. Det er også bare lige lidt. Det er jo et kritisk tidspunkt, når hun er spæd. Altså sådan. Ja. Sådan siger jeg det i hvert fald. Det er også vel bare mig. Jeg snakker lige med Mathilde, hun har fået sådan noget gravid sukkersyge. Så der er alt muligt med alle mulige undersøgelser og bla bla bla. Og det der med at snakke med hospitalet og lægesystemet. Og det synes hun nok også, det har været hårdt at gøre alene. Altså, jeg skal planlægge det hele selv. Og det er der, hvor man lige er. Ja. Normalt, hvis man er hjemme. Ja, det er det. Jeg tror sgu aldrig, det bliver let at skulle være væk i 3 uger. Men jeg tror, så længe der bliver ved med at være en mening, som vi har snakket om med det, vi laver, så kommer man afsted og får spillet de koncerter. Ja, det er det. Vi bedst offrer alle så meget, som de overhovedet kan, og er med på at give det største skub muligt, fordi det er nu eller aldrig, hvis man gerne vil leve af at være musiker. Man har sin familie derhjemme med kæreste og børn, så har vi den her bedste familie, hvor alle kærester og børn, de kommer også ind under den her Based-familie. Det er to familier nærmest, der bliver, man skal få en.